Det er åbenbart mig, der har brug for mindst gear. Det kan jeg godt se. Det er mig, der er bedre okay, end dig, jeg kan åbenbart. stille her. Nej, jeg klarer mig. Skal du have et slag i hovedet, eller hvad? Du kan ikke ramme mig. Ja. Hvad så det er allesammen? Det er Kovitsas Katrine her, og vi er tilbage med noget mere Minecraft, og i dag spiller vi Lucky Island, og jeg har fået Diamond Sværd, så jeg er glad. Jeg har ikke fået noget endnu. Au! Ej, okay, det var dumt. Du skal ikke være bange, vi har både dæk og slange, du må på min sofa, sikke når jeg dør. Når jeg dør! Jeg har fået vinger. Jeg har... Hvad? Jeg har fået vinger. De kalder mig Inger, for jeg er hende med vinger. Ja... Hvad? Lad være at spørge, Katrine. Oh no! Er du død? Nej, der er sådan en, der får mig til at flyve. Du får mig til at være i en blæ! Oh, wee oh. Jo. Vis mig, hvor regnbuen ender hen. Regnbuen. Jeg har nok back, så det er det. Jeg har back nok. No! Det er godt, det her. Det er godt. Er det det? Ja, de giver iron. Hvis man kan finde ud af at dræbe dem. Ja, må det ikke lige, du kan finde ud af det. Er dine også hvide? Ja. Okay. Jeg flyver. Jeg flyver rigtig nu. Åh, oh, gud. Jeg har et svær til dig, hvis du ikke har noget svær selv. Jeg har nok backsvær, men jeg vil gerne have et svær. Okay. Så her. Chapnes dos, por favor. Danke, har du noget mad? Jeg flyver igen. Nej, jeg flyver højt den her gang. Prøv at, Katrine. Der er de her dejlige høballer. Ja, men jeg flyver hele tiden. Og ved du, hvad man kan gøre med høballer? Ja, nu er jeg næsten man kan lave død, op til Mathias. Mad. Og ved du, hvad man kan gøre med maden? Man kan spise den. Av mine ører. Undskyld. Okay, vi laver lige noget med. Mathias! Au! Nej. Det gjorde hun. Ham kan vi ikke lide. Der er en anden, der driller mig. Der er en, der driller mig! Det forstår jeg godt. Det er ikke sjovt at blive kaldt alt muligt. For eksempel, jeg vil have... Pas på den der, den kan dræbe dig. Det er en skvitte. Svinke bare ikke din arm. Hvad... Var den god? Hvad for en? Den der blækkesprutte. Den eksploderer bare og giver dig blindhed. Seriøst. Blindhed før storm. Skal vi ikke væk? Jeg gider ikke være her mere. Kan du lave en pickaxe? Har du en diamond? Nå ja, jeg har... jeg har diamond. Det havde jeg helt glemt. Kan du så give mig en diamond, så kan vi lave den der iron block om til et eller andet? Okay. Nej, ved du hvad? Det er lige meget. Lad være med at gøre det. Nej, prøv her. Værsgo. Nej, for jeg har en pickaxe. Men det kan da godt være, men nu sagde du, at jeg skulle gøre det andet, så nu har du fået en diamond. Nu er det din skyld. Her, jeg har en gave til dig. Katrine, en gave til dig fra mig. Her. Danke. Og så har jeg en gave mere. Kom her. Nej, stop. Du udlagde fuldstændig. Jeg kunne ikke finde ud af at placere den, så det er fuldstændig. Hvorfor skal du drille mig sådan der? Jeg driller ikke dig. Du driller dig selv. Du jeg, har en overlæb. Jeg driller ikke dig. Du skal stoppe med det der fis. Du skal stoppe med det der norske fis, som ikke er norsk. Det er overhovedet ikke norsk, nej. Det er det, jeg siger, du skal stoppe med det der norske fis. Okay, jeg fik lige 4 diamonds, så hvis du vil have et par sko... Har du stadig de der 3 diamonds, jeg gav dig? Jeg har én. Én kun? Lavede du et diamond svær? Ja. Nå, så kan du lave en hjælp nu. Åh, filen danke. Danke filen. Danke gefühlen. Filo dejen. Jeg tænker, at vi bevæger os afsted. Fordi du skal med, så vi går over og slår folk ihjel. Hvor er du gået hen? Jeg er løbet afsted. Jeg kan slet ikke finde ud af det at spille. Hvor er du henne? Okay, du er her. Hvor er du henne? Okay, han slår på mega lang afstand. Ja, men jeg er nok back, så det kan godt være, det går alligevel. Sådan der. Sådan! Hvor er det vilderen? Fuck, man, jeg var god til det der med at skyde med buer og pile. Og okay, noget kylling. Så får jeg så bare lige 1000 buer og pile, fordi jeg åbenbart siger, at jeg er god nu, til det. Nu! Hvad så? Hvad så har du? Hvad så har du? Jeg har en iron... der kommer diamond! TNT hedder det. Der! Au! Ja, det var ikke fordi, det var så alarmerende. Ja, okay, ham der er dum. Vi gør bare sådan her. Vi laver den helt dyre. Det der ser farligt ud. Ja, det er faktisk meget farligt. Hvor blev han af? Hoppede han i bøjet? Det tror jeg ikke.
Hvor blev han af? Jeg kan ikke se ham. Jeg vidste ikke. Hvad laver du seriøst over i det vand, mand? Jeg prøver... Jeg kan ikke det der med, når jeg løber ind i en blok, og så jeg glider til siden. Du skal da også lade være med at løbe ind i vand. Det kan man dø af. Nej, men det var ikke det. Jo, du kan dø af det. Fra hvornår? Du skal ikke... Hvad? Hvornår er jeg blevet allergisk for vand? Siden den dag, du kunne glide i vandet og slå dig på panden med en hammer og sige... Ja, buddy! Nu har jeg to diamantsvær. Ja, der er en kat, der hedder Sødnos. Eller Sødnes. Så søde, sikkert. Eller Sødnos. Cool, bro. Kom og hjælp mig! Jeg kommer... Hvem kommer der? Jeg kommer her. Jamen, jeg er ikke med lige nu. Jeg skal lige spise. Nej! Nu er jeg ikke mere knockback. Nu kan jeg ikke være med længere. Ja, du må stoppe med det der. Lad os lige dræbe ham her. Sådan der. Du dræbte den ene. Jeg dræber den anden. Ej, pis. Jeg vil gerne have killet. Og så mange løber. Bulldavil. Flik. Bulldavlig. Det betyder nok sommerfugl, faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor. Det føler jeg bare, det gør. Jeg har et kompas. Nej, det har jeg ikke. Jeg troede, jeg havde et kompas. Kom det passe? Jeg har 5 kompasser. Nej, eller er det bare 5, der er tilbage? Når jeg tracker en, vil du følge efter mig? Der er vildt en tilbage. Hvor er du henne? Du her. Kan? Jeg tror også, han er modsat også, er han, ikke? Jo, herovre. Kom. Kom bare du. Jeg er løbet ind i midten. Jeg gider ikke at vente på dig. Okay, du er foran mig. Så har haps, haps, haps. Han er herovre. Et eller andet sted. Han er herovre. Hvor? Herovre? 1v1. Nej, ikke 1v1. Han er ovenover, tror jeg. Jeg føler lidt, at du bliver nødt til at give mig det kompas, fordi du er rigtig du dårlig kompas? Til at melde noget. Kom det passe, ja. Det ligger herovre. Ej, Katrine, den joke, den var død. Nej. Åh, nej, jeg er død. Så er det seriøst? Dig. Seriøst? Ja, nej, det kan jeg ikke. Hallo. Wow, han faldt selv ned. Jeg fik killet. Jeg har faktisk... Jeg tror aldrig, at I vundet et spil i det her spil. Det var næsten korrekt. Men hold kæft, hvor er det dårligt. Han har fuldstændig styr på sin strategi med, at han vil slå mig ned. Eller han vil tage os 1v1, og så slå os ned. Og så kan han ikke engang selv holde sig på benene. Nej, men det er perfekt. Jeg vandt. Nej, vi vandt. Jeg vandt. Du var der ligesom ikke til at fejre det med mig. Okay, det er jeg ked af. Jeg er ikke ked af det. Du er aldrig ked af det. Jeg er kun ked af, at jeg døde. Jeg er ikke ked af, at jeg ikke kunne være der til at fejre det med dig. Dengang jeg gik i folkeskole, så var jeg det, man kaldte skolepatrulje. Og så skulle vi faktisk... Vi havde en venskabsskole i Tyskland, og så skulle vi ned og besøge dem. Og der mødte jeg en, der hed Florian. Så det er min tyske ven. Som du sikkert ikke har snakket med siden. Nej, men han var også i Danmark først, og der var det jo så, at han var hjemme hos mig, og så var jeg hjemme hos ham i Tyskland. Så det, vi har faktisk set hinanden 2 gange, og vi kunne overhovedet ikke kommunikere sammen. Jeg tror, jeg har flere tyske venner, end du har. Ja, men du er også fra Jylland. Ej, jeg er ikke fra Jylland. Nej, det er ikke vist. Nej, nu ser jeg fake Lucky Blocks. Ved du hvad? Et lille hint, ikke? Mm. De Lucky Blocks, der er placeret et sted, der ikke giver mening, er som regel ikke Lucky Blocks. Det der, det er for eksempel en Lucky Block. Jamen, men det... Men du lærer det rimelig hurtigt, hvad der er rigtigt. Er de korrupteret fra start af? Hvad for noget? Mister jeg det der corruption igen? Ja. På et eller andet tidspunkt gør du, når du dør for eksempel, så mister du det. Så det er ikke for evigt altid? Nej, det er ikke for evigt altid. Godt. Jeg tror bare lige så snart du bevæger dig væk fra din ø, så tror jeg faktisk ikke det er så slemt. Det der, det er ikke en Lucky Block. Jeg prøver mine 3, altså. Hvorfor ikke 4? Fik du seriøst lige mit 3? Stjal du mit 3? Nej. Det lå bare på jorden og flød, og så tog jeg det. Nej, det lå bare på jorden og flød. Nej, det lå ikke bare på jorden og flød. Jo, det... glemte at lave det om, så det var svært. Du er en flødeskumskage, Katrine. Nej, jeg er i Mathias. Jeg er i Mathias. Du er en flødeskumskage. Det kan du selv være. Nej, det kan jeg ikke. Og ved du, hvorfor jeg ikke kan det? Det er fordi, at jeg elsker alt. Det er bare... Hallo, skal du nu også bygge over, eller hvad? Jeg er født på en søndag. Jeg glemte at lave et svær. Og det er jo ikke så godt, hvis man gerne vil.
lave noget som er blær. Yuppieh, yuppieh, vi går og dræber King Jar. Nu er der et hold i jorden. Nu er der en mand i jorden, pas dog lige lidt på. Det gør rigtig Ausen Clausen. Ej, det kunne være godt, hvis han faldt ud der. Yuppieh, yuppieh, det gjorde rigtig navs. Nej, det er jo irriterende, det der. Jamen, han er faktisk lidt irriterende. Så er der ikke mere ham. Hvad, dræbte du ham? Ja. Hallo, jeg vil gerne have hans diamonds. Ja, men jeg var ligesom hurtig. Ja, men jeg dræbte ham. Det har du noget med? Det på jorden. Har du noget med? Der var en, der sagde noget til mig i stil med, det lykker at flyde på jorden. Har du noget med? Ja, jeg har noget. Har du noget med, Mathias? Ja, der. Det er jo ikke mad, det er hø. Det kan det blive. Ja, det er noget hø. Taha. Jeg har faktisk 21. Ej, du kan ikke bare tage alle diamanterne for dig selv. Jo. Det gør du da tydeligvis se, jeg kan. Din lille ego, altså. Du ved jo godt, at det... Vil du have 3 diamonds? Vil du gerne have 3 diamonds? Nej. Okay. Det er åbenbart mig, der har brug for mindst gear. Det kan jeg godt se. Det er mig, der er bedre okay, end dig, jeg åbenbart. Kan tage det her. Nej, jeg klarer mig... Skal du have et slag i hovedet, eller hvad? Du kan ikke ramme mig. Du kan ikke slå mig, for jeg er allerede død. Du vil selv være død. Okay, så følger jeg efter ham her krabben, og så hopper han bare i vojt. Fra hvornår er det her spil blevet så let? Siden altid. Hvis du bare er på hold med mig, så vinder du... Nå, det er dig, der gør det hele. Det kan jeg da godt se. Prøv at trykke tabulator. Kan du se det? Vi har et kill hver. Og ved du, hvad det betyder? Det betyder, at ham her... Han dabber! Dabber the haters! Au. Det er ikke så godt. Jeg kan ikke lide at være en pære. Kan du bygge over til den her ø? Nej, jeg skal længere væk. Nå. Ah, prøv at se. Du er rigtig dårlig. Det kan jeg godt høre. Du tør simpelthen ikke. Katrine, skal vi tage den udenfor? Nej. Okay, det tænker jeg nok. Hvis jeg falder ned, så bliver jeg rigtig ked af det. Ah! Okay. Hvem var det, der er dårligt? Maja. Jeg skyder deres hund. Fordi jeg kan ikke lide hunden i det her spil. De er fucking farlige. Altså, det er nok det farligste dyr i spillet næste efter en vandrende pind. Og ved du, hvorfor vandrende pind er farlig? Fordi at... Det ved jeg faktisk ikke, nej. Det kan være, at de har et svoglhoved, og så er det en tændstik. Nå ja. Det er så fucking farligt. Nej, der er night. Ej, det har jeg ikke lyst til, det her. Nej. Jeg troede, det var en spiller. Er der slet ikke nogen spiller herovre? Er der slet ikke nogen spiller herovre? Nej, der er ikke nogen herovre. Så er det derfor, han stod så stille, skulle det? Se, så prøver jeg rigtig at redde dig fra den her vej. Jeg dør jo ikke af den. Ja, rolig nu ikke, bro. Jeg var ved at fuldende min sætning, og så siger du bare, redde mig fra hvad? Redde mig fra hvad? Jeg smed mit sværd. Må jeg ikke lige få det tilbage? Næ. Nå, okay, men jeg har et til. Det ved jeg godt. Det ved du da ikke en skid om. Jo. Du har lige prøvet til at crafte med. Ja, guld. Det kan man lige så godt lade være. Og der er en jernblok her. Den vil vi gerne have. Nej, så falder jeg ned. Det er mega hjernedødt. Jeg kom til at dræbe din hund. Bare. Havde jeg en hund? Det ved jeg ikke, om det kan også godt være, det var min, faktisk. Men den gik og... Okay, det er også mod dem her. Oh my god, vildånden. I slaget om millionen, så kan vi se om Kovates. Som har taget alle mine diamanter, kan finde ud af at vinde. Ja, wow, det ville være imponerende. Hvad laver du med at give os gifter og alt muligt? Jamen, jeg troede, det var en modstander. Ja, undskyld. Det var faktisk ikke med vilje. Det, jeg troede faktisk, at du var en modstander. I stedet for, at vi camping, skulle vi så ikke være sådan lidt mere wee-hew? Jeg er mega wee-hew. Jeg har bare ikke noget bygge. Du kan ikke bruge wee-hew på den måde. Wee-hew. Man kan ikke være mega wee-hew. Jeg er mega wee-hew. Okay, hvis du siger det, så er du bare mega wee-hew. Ja, skal du lige blære dig med, at du kan bygge videre på min vej? Wow. Du wow, er min vej til millionen. Nej. Nå, okay. Er der kun ham? Ja. Hvor er ham? Har du ikke et kompas, eller hvad? Nej, hvad? Har du ikke et kompas? Jeg ved... Der! Hvor? Eller her! Jeg troede, du den ene var... Sige,
Lige her. Ej, jeg nåede to svær! Nej! Fuck. Han kan ikke bruge begge svær. Sådan så det der ud. Ja, det gør han også. Var han ikke også med i det andet spil? Det ved jeg ikke. Well. Jeg ved det ikke, men jeg ved bare, at vi vandt altså. Hvad kan jeg sige, mand? Det er bare så nemt! Det er så nemt, når man har Kovacic på holdet! Nå, det er så nå, nemt! Nå ja. Åh ja, selvfølgelig. Det er din skyld, at vi vandt. Det var slet ja, ikke mig, som skød en eller anden ihjel, så vi tabte begge to. Okay, Så tog du bare alle mine diamanter og alt muligt. For det første, nej. For det andet, prøv med nej. Og for det tredje, prøv med nej. For det fjerde, Katrine. For det fjerde, prøv med nej. Hola. Hola, mi amigo, mi amo, Mathias. Hola, el mangador. Una. Nå, vi skal spille det her spil, som er Lucky Island, og i dag skal vi åbne en masse Lucky Blocks. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler et behov for at introducere spillet sådan 7 spil inden. Fordi du er dårlig til det. Hvad skal din hund hedde? Min skal hedde Calvin. Det skal min hedde Jeanette. Er Calvin med C eller K? C, tror jeg. Ja, selvfølgelig er det med C. Man kan ikke hedde Calvin med K. Er du dum eller hvad? Det kan man da godt. Ikke hvis man hedder det med C, jo. Altså, så hedder man det ikke med K. Så du dømmer folk, der hedder Calvin? Hvad er det for noget, Mathias? Det er sådan noget, skal man lade være med. Jeg tror bare, jeg vælger helt at ignorere dig nu. Det er det dummeste, jeg længe har hørt, Katrine. Okay. Og jeg har hørt, der er snakket adskillige år. Hold op. Adskillige år! De kan i hvert fald ikke skille sig. Har du med? Ved du hvad? Ja, det har jeg. Men jeg gider ikke dele. Fordi du aldrig vil dele med mig. Så du vil ikke frikadele? Jeg vil ikke frikke. Det er lidt for sjovt. Frikadele. Frikadonsa. Frikadele. Seriøst det? Shotgun boo er den dårligste boo. Hvordan får man hurtigt noget at bygge over med? Jeg synes, det er svært. Jeg synes ikke, at... Hvor min hund? Bag. Du har ikke navn. Du har ikke navngivet din hund. Er det skal det? Hund? Okay. Yeah. Hvad er det? Shianata. Men jeg tror, Calvin er død. Er Calvin død? Nej, det var ærgerligt, hva'? Nu er Jeanette ked af det. Calvin! Folk skyder efter os. Har du taget alle mine blocks? Hvad snakker du om? Min blocks? Ja, åbenbart. Det ligger bare på jorden og flyder. Var der en klog dansker, der engang sagde til mig? Ja, det var så ikke dig, for du er jyde. Snap. Jeg er ikke jyde. You've been mad, bro. Nej, jeg siger bare, at jeg ikke er jyde. Jeg er ikke noget imod jyder. Så siger vi det, bro. Jeg bor på Jylland. Man bor ikke på Jylland, man bor i Jylland. Hvor er det henne? Jylland, det er sådan lige. Det var ikke det, jeg mente. Men det var det, du sagde. Katrine. Okay, jeg bliver alt for bange. You stupid. You nej, stupid. Har den så fjernet mit høg? Okay, vi har stadig vores holdkammerat. Kammerat. Jeg troede, vores holdkammerat var død, men det var han i virkeligheden, sådan bare sådan ikke, mand. Jeg troede vitterligt, at han var død. Nej! Hvad nu? Jeg blev bare sprængt. Ja, slap dog af, mand. Jeg blev da lige så sprungt. Er det der, det kan du ikke? Jo. Det kunne han ikke. Pas nu på. Katrine, det der kom... Ola! Så er det bare kun være alene i verden. Ola! Ved du hvad, der er kun én måde, vi kan gøre det. Hvad? Det var ikke det, jeg bad om. Og jeg har ikke nogen pickaxe. Jo, jeg har en pickaxe, så det kan jeg gøre. Hallo? Det er ikke færdigt der. Det er ikke sjovt at blive kaldet muligt. Nu er for eksempel jeg dårlig til spil. Ved I hvad, drenge og piger? Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har kigget med på dagens video. Hvis I kunne tænke jer så mere, smid videoen en like. Husk at gå ind og tjekke Katrine ud. Der er link i beskrivelsen. Katrine. Og så er der ikke så meget, at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Hej hej.